indlevelse og dybfølt soul på tapetet, når Bobo Moreno går på scenen. For mig er det vigtigt, at når jeg synger, at de ord, jeg synger, dem får jeg kommunikeret så tydeligt som muligt. Sådan så, at de følelser, der er forbundet med dem, dem kan folk opfatte og selv sådan bygge deres egen historie på. Altså, jeg synger mest på engelsk, og det er jo, det kan godt være en barriere på en eller anden måde. Han har været på den danske musikscene længe og har spillet med nogle af de største navne. Så for mig, der handler det om at kommunikere følelsen. Dels gennem teksten, men også gennem min egen sådan, min egen de følelser, jeg selv genererer, når jeg synger. Her har man chancen for endnu et møde, når han er gæst i Stjernetræf.